så vil jeg tegne den her sommerfugl. Og jeg har læst mig frem til, at det hedder et dagpåfugleøje i den trækvingede sommerfuglekategori. Og man kan måske godt forstå, at den hedder noget med påfuglen, når man kigger lidt nærmere på mønstret. Og det der øje, som man også kender fra påfuglen. Og så husk at give den de der takkede former. Og så er kunsten at gøre det sådan en lille smule symmetrisk. Det behøver ikke at være fuldstændig, men det ville være godt, hvis det fulgtes lidt ad på de to sider. Og så er det mønstret, og så bliver det rigtig pænt, når man tegner op og retter til med sort og får givet det noget farve. Så det får det der farverige sommerfugle-look. Påfugleøjnene.